Jeg filmer nu. Der sker i hvert fald noget. Ej, hvor fint. Ja, man kan sgu se det. Ja, så ligger lige straks efter. Det kunne ikke gå hurtigere. Ej, det går da rimelig hurtigt i forhold til, hvis man tænker på den anden vej. Lige inden du tager den op, så når du er færdig, så vender den lige rundt, så vi kigger ned i selve Ja, det ser fint ud. Der bare kører sådan lidt rundt med det. Nej, altså med... ja. Fint. Ja. Jeg filmer lige ned i... Ej, hvor er det fint. Ja, så får I udstillet jeres hovedpinetabletter, og så kan I jo se, om I vil tage dem bagefter. Jeg har ikke lyst til det. Jeg har det helt fint. Jeg skal ikke Altså, så skal jeg nok bare det helt fint, ja. Det er godt. Ja.